Hvad sker der? Nå, det var en flue. Nå. Så vil du lige prøve at tage det. Hvad med at trække den i halen? Du har akkurat ligesom her, så jeg gang med til folk, og så de har en kat, eller et eller andet, kan komme til. Ja, det er stærkt, ja. At du er ved også lige til sin fuldstændig tosset og springe i hovedet. Det er stærkt, sagde jeg. Nu bliver det Nu skal det ikke have til mig. Så må du hen og sove. Er det snart skifuld? Men det er jo flot farve, ikke? Jo, det Er er. det snart skifuld? Er det snart skifuld? Nu vi skal huske at vise Kasper det, så han også synes, det er helt... Ja, det vil han. Det kunne jeg i hvert fald tænke mig. Jamen det er lige Kasper i nødskat, fordi han har jo også været eneste bitte fugl, der har haft skader, eller hvad nu det kunne være sket med den. Du. Ja. De bliver puttet ind i kasser. Ja. Først sympatisjov. Hej. Ja, han er ikke helt trukket den af mig endnu. Det kunne være sjovt at vide, om jeg kunne finde på at flyve ind til andre mennesker. Om den er så, at hvis der står et vindue åbent, om den kan finde på at gøre det. Frygteligt, hvis den kunne. Ja. Så det kan jo ske hvad sådan. Ja. Jeg er jo ikke sikker, at alle de er lige. Nej, altså... Men det er heller ikke sikkert, den gør det. Fordi man kan godt se på den jo. Han holder Man kan til. jo godt se, den kender jeg. Ja. Han holder til her i nabolaget. Ja. Og den køkkenet kender den jo ud og ind. Ja. Ikke? Fordi i starten fik han jo lov til at flyve lidt herinde, uden at få lov at komme ud. Ja. Så der havde han vendt sig til, at køkkenet, det kunne man godt flyve rundt i. Ja. Det vil jo godt banke på plads til. Ja. Men det er svært at få det hele lagt, siger han, som det skal ligge. Ja, det er altså utroligt. Ja, vi troede, det var lyd. Ja. Kajsalat. Du får lige reddet den til i morgen. Hvorfor har sgu da været i smøret herovre? Har du det? Tror jeg, det har. Kommer du der? Hvad? Er du henne på guf? Du har også døvet til Steffen, det er Ja. den der øl, du skal have med til. Nu har jeg overbevist, der er skifuld. Han har egentlig fået dobbelt så meget spiritus, som han selv troede. Ja. Det er stærke sager. Ja. Filmer du den, eller bare? Ja. Han sidder på rødgård. Nu har han fået glæde til det apparat der. Jeg vidste det godt. Ja, kom det bare. Ja, hvor er sød. Ja, det har vi faktisk. Ja, han er ikke til at stå for, synes jeg ikke. Nej, det er han heller ikke. Nej, det er sød. Ja, lige smage lidt på mig. Ja. Puk lidt i min trøje. Fordi jeg går en dum vilje, hun har fortalt over. Jeg har da fortalt om ham, ikke? Jo. Det er ikke helt galt, det bliver skrevet ud. Nej, Nej, bestemt ikke. Det er altså bare, man skal. han er underart. Ja. Florist. Er der noget farve på mine briller? Nej. Ikke helt i ører. Jeg har vasket ører i dag. Fandt der noget derinde? En lille ord? Ja, så bliver snart irriteret på dig, når du tager billeder hele tiden. Ja, ja. Hvad vil du nu tage? Hvad vil du nu tage? Det var et skæg. Det bliver noget nærgående nu. Ja, det gør det. Ja. Er det farve på? Nå. Ikke lige på mig. Optager du nu? Ja.
Nu kommer du godt nok til at kende mig, hva'? Så kigger på mig og tænker, hvad sidder du? Nu mangler det bare lige, at hun har nogle guldtæer, så hakker han lidt Det her. er godt nok her, det. Ja. Du må ikke stjæle min halskæde. Nej. Jeg er mere nervøs for en ørering, om det er sådan nogen, han lige kan trække ud. Nej, det tror jeg ikke. Det sidder altså rimelig godt fast. Nå, på sæt. Du er sgu fræk. Hvad? Du er fræk. Men jeg vidste, det skulle nok ende med, at du kom hen til mig. Ja. Det er mærkeligt, jeg tiltrækker alt muligt. Ja. De dør af grin derhjemme, når de ser den. Det tror jeg altså også. Det kommer de ikke over for at løbe. Kasper er jo nok klure noget. Du må ikke tage mine briller, de er altså nye. Næsten. De er ret flotte. Og våden. Det er vist fint for mig. Men jeg ved faktisk ikke, om jeg er så glad for dem. Jo, altså... Jeg synes, jeg havde så svært ved at vende mig til, at hun havde lavet briller til mig. Ja. Altså selv styrken, der er ikke noget, men jeg synes ikke, hun er ret god til at få dem rettet til. Og er virkelig skæv, altså mine ører i forhold til hinanden. Jeg synes bare, hun har sådan en bøvl med. Det der popper godt med Synes vi, jeg lavede pandhop. Ja. Der er så også nogen, der snakker om, dem i Brovst skulle være gode. Det har jeg også hørt. Ja, jeg tror, han er dygtig ham. Ja, Jeg har jo aldrig prøvet, men det jeg er har nogle af hørt, vores at venner der, ja. Men jeg tror, for Tjerne, hun snakkede også om, hun har faktisk briller. Nu skal han have noget at drikke igen. Hun har snakket nemlig om, så siger jeg, tror, vi måske skulle prøve at køre den her til Brovst. Nå, Ja, så vil du men ikke altså, have det vil jeg så sige, det har jeg også hørt. Jeg har været så glad for dem her. Ja. Altså, du ved, når du tager briller på, og du kan slet ikke mærke, at du har fået nye briller. Du kan bare se alt. Ja, jamen det er rigtigt. Og det tror jeg, at sådan havde jeg altså også førhen. Der har aldrig døjer også heller ikke med at få dem rettet til, og når man har det der flere stykker, så skal de også helst bare sidde. De skal sidde nøjagtigt. Ikke? Ja, Det skal og de. det synes jeg altså et eller andet. Nu ryger det andet øre også. Det er utroligt, der får røde ører, når du gør Nu er det. så mørkt lige her. Du må ikke tage mine Ja, ører, det ikke? siger man da Ej, også. må du Man er nødt ikke? til. Du må ikke tage den. Nå, så kan han plukke mig lidt i røret. Ja. Sige, så hvad lavede I så ude i Vinje og Stemme? Ja, Hvad laver vi? Jeg tror, det er, Det er godt, du tager billeder, der er ikke noget, du jeg tror, tror det er på. gået 18 minutter 56. Du er altså noget hårdere hen en gang imellem. Det kan jeg så. Så tager du altså Det er også lang tid, du har taget med. pæne uger. Ja, Med pæne uger. Må du ikke? Du er ikke særlig kærlig lige nu, når du... Nej, men jeg ved egentlig ikke, om han nogensinde er kær. Nej, det tror jeg vi så. kan nok Den er bare rundt i- nysgerrig i Jeg er virkeligheden. simpelthen Ikke? så fræk. Og så er den jo så bare ikke bange, fordi den er Nej. vant til mennesker, Ja. ikke også? Så det er jo sådan set... Det må jeg da tid, der er på kortet. Det kan altså godt lide mine ører. Jamen, det er også fordi, han kan se den. Min kan han jo slet ikke se. Nej. Altså, Jeg er ikke sikker, han ved, jeg har ører. hvis nu min Jakobsen kom, så ville han blive helt vild. Ja, Ja, men Og det har, jeg- har du set dem, Anne Marie? Igen. Mimi Jakobsens ører? Ja. Og Jensen han skrev, at så var I om min Jakobsen, hun skulle holde en tale. Der stod den gamle kone med sådan et par kæmpe ører stridende ud gennem håret. De lignede nogle krampekotelet. Det er næsten synd for hende, fordi Ja. jeg har sjældent set noget lignende. Ja, De er hun jo ser rigtig- godt nok for skrækkelig ud. Helt Det er, hvad ærligt. jeg vil kalde abnorm. Ja, Ikke? jo, det har hun ikke fået dem opereret. Nej, de hænger der stadigvæk. Ja. Der hænger Men, der det, sådan, men i dag kan man jo så meget. Altså. Ja. der hænger sådan en Men det kan også ballon. være, hun bare vil sige, det er mig, og det er mine Altså, ører. hendes far havde jo de ører også. Det er det ikke. Ja, det havde han også. Så, men det er bare sjældent, en pige udvikler sådan nogle lyttelapper, som Ja. jeg kalder dem. Ja. Det er virkelig. Ja. Sådan på gamle år.